Halløj alle sammen, og velkommen. I dag der skal vi spille lidt IRC med Ostegang. Ja. Ja, vi har nogle Yes. og vi skal til at røve den nye bank for allerførste gang. Ja, må jeg ikke lide, der er så mange indlængere. Der er... Vi er 4 civil. Er der 4 civile nu? Ja, men det er fint nok, det gør... Der er 1 politi på. Har du sat din getaway vehicle? Har du taget din getaway vehicle? Yes, sir. Yes, så kommer jeg om til dig. For satan. Ja. Okay. Skal jeg gøre det? Ja, du gør det. Jeg er sindssygt dårlig til det, okay? Yes. Lockpick. Must be... invite mig lige til din mafia. Nå ja. Oh. Invite. I love you. Der. Jeg har bare lige se, om jeg kan. Okay, det kan jeg nok, hvad? Sådan der. Jeg lockpicker. Jamen, jeg er i gang. Nå, for helvede. Sådan der. Ja, tjek alle rum. 4, 3, 43, 39. 43, 39. Okay, til. Kom. Hvad sker der derovre? Au. Okay, Nora, bare tag alt guld. Nora, du dør der. Du dør. Fuck, du er heldig, Nora. Bare collect alt. Ja, vi collecter alt. Hurtigt. Eller vi skal have koden til escape. Ja. Vi skal tage alt. Okay, jeg kan synes, at finde den er god. Hvor er koden? Har du fundet den? Nej! Wow! Der, 7077. 7077. Ja, har vi fået alt? Vi har alt. Ja, løb. Løb. Jeg lægger. Ej, vent, hvis de har eksploderet, hvad skal det være, Karl? Shit. Så er det bare at skyde dem. Ja, jeg har ikke mere stamina. Jeg vidste det. Selvfølgelig har de det. My. Au! Vi er pugt. Nora, kom! Nej, vi kan ikke løbe tilbage. Hallo, bare kuk dem. Ja, du blev kugt der. De er de er så fucking psykopater, mand. Kan de ikke bare have sig selv et liv? I får sgu ikke engang noget af det her. Kan de bare fucking få sig selv et liv? Ej, reload. Ja, okay, jeg kugt. Nu kommer de. Hvad får de ud af det her? Det ved jeg sgu da ikke. Penge. De får vores penge jo. Oh my god. De kører væk. Jeg løber. Nora, respawn for helvede. Men de beholder vi snart pengene. Altså, jeg har 3.000 på mig. Nora, spawn en bil og hent mig. Ja. Og det skal bare gå hurtigt. Ja. De kommer bagfra mig lige om lidt, det ved jeg. Jeg nakker lige resten af de penge, der ligger her. Ja, Nora, de kommer bagfra mig. Jeg svæver. Nora! Ja, kør. Holy mongol. Jeg synes mongoler.
De har altså ikke selv liv. Hvordan fanden overlevede jeg det der? De blev bange og kørt på. Ja, hen til Ostehulen. Hvad hvis de venter på os nede i Ostehulen? Bror, hvis de ved det ikke også, jeg ved ikke, så er det et eller andet galt med dem, hvis de ved, hvordan gør det sådan? Lad os som vi har hus herover. Kan du overhovedet huske, hvor det er henne? Jamen, det er lige bag den her busk. Godt, for det kan jeg nemlig ikke huske. Bare act like vi har hus herover. Ja, vi ejer det her hus. Ja. Jeg skider altså i bukserne, hvis der kommer en sort bil. Det gør jeg også. Nej, bror, jeg kan ikke lide det her. Nej. Og så gem det bag dem her, ikke? Også bare klar til at skyde sig, nogen kommer ned. Ej, det håber jeg fandme ikke, de gør. Vi ved, de spawner lige der. Så du klar med guns sigtet, fordi de spawner lige præcis lige her. Ja. Så sæt guns der, og så vær klar til at Ej, skyde. de kommer sgu da ikke. Bro, no way, de kommer. Jeg får et gigachok. Vi kan se på mappet. Vi kan sgu se på mappet. Nå, jeg skulle det. Men hallo, Nora, jeg har idé-destructor. Måske vi skal ud og røve nogle ATM's. Vi kan bare ned til Sulstor og købe lidt mere. Ja. Jeg har alt på mig. Jeg har både koben, ammobox, glascutter, scanner har jeg også. De ved jo, vi gemmer os hernede. Nå ja. Vi skal bare være klar til at skyde dem. Men vi skal også se, om de kommer herned. Så kan vi stå klar. Jeg finder dem lige på nettet. Okay, det gør de 100%. Prøv De at se. kører der. De kører hen mod New Station, ned mod City Park. Den ene, han fortsætter lige ud. Ja, de ved, vi er her. Ja, den ene kører efter os. Der er en bil, der kører efter os. En kører efter os. Hvis han drejer til venstre, der ikke, og jeg flipper helt ud. Han kører til højre. Han kørte ind til Tulstor. Ja, han skal købe et eller andet. Vi er i sikkerhed nu. Altså, hvis vi hvad overlever hernede i 5 minutter, ikke, så har jeg fået de der 3.000. Nej, bror, han var den anden. Prøv lige med den anden. Hvor er ham den anden? Vent lige, han var den anden, hvis han kørte deroppe af. Okay, og han kommer der. Han går hen mod juvelerne. Han skal nok røve juvelerne. Det skal de begge to nok. Fordi den anden holder bare helt stille. Men hvad tror du, der vil ske, hvis vi fortsætter ned af, ned ad den der lange rør? Hvad tror du så, der vil ske? Jamen, det endte bare. Det var bare den ende. Nå, okay. Du er nede. Okay, prøv du. Jeg prøver. Ikke til hard, den er alt for svær. Sådan normal. Jeg tror, banken er på normal, så tag normal. Ja, banken, det er normalt. Vi snakker ikke om, at jeg trykkede måske lige lidt for hurtigt. Ved du hvad? Skal man søge ind i et vindue? Hvad fanden er der herude? Er det bare ud til? Ja. Jeg fandt noget cash. Der er penge. Er der ikke en anden sal på det her hus? Næste gang skal vi lige røve et hus med en anden sal. Ja. Ved du hvad, det var sgu det? Ja, vi skal jo det vindue. Så er det lige der, så du kan politiet lige komme forbi. Den er lige her. Husk, hun kan hallo, hun kan bare sæt dig på forsædet og kick dem. Kick dem ud. Sæt dig på forsædet og kick dem ud. Død. Hold kæft, vi er gode. Nej! Jeg skal stadigvæk have tjent for penge. Nå, det gør vi. Løb. Ja, hvilken vej? Bare heroppe, vi skal over. Jeg har ikke mere stamina på. Og hvis jeg respawner, så mister jeg 5.000 et eller andet. Vent lige. No way. Det er kun os, der er politiet. Hvad? Jo, no way. Nej, det er røvest ikke engang. Det har jeg godt, det er content.
Det er det content, ja. Det er Det content. er fandme bro. content, det her chat. Husk lige at sub til Noras kanal, den jyske Ja. Nora, og husk lige at sub til mig, den jyske Vigo. Link er nedenunder. Ja, vi sætter lige link i beskrivelsen. Jeg skal lige have mig en lockpick, Nora. Hvad skal du? Jeg skal lige have mig en lockpick. Jeg kommer til at bruge den. Altså, kan vi ikke røde banken igen nu, eller hvad? Jo, lad os fandme røde den lortebank igen. Og så er der heller ikke nogen... Ej, det skal jeg nok ikke sige, når vi filmer. Men så er der ikke nogen personer, der stopper os. Ja, præcis. Lad mig spørge, hvad jeg lige skulle til at spørge. Nej, hvad jeg lige skulle til at sige. Mange Nå, penge har vi jamen, hvor holder egentlig vores bil? tjent indtil videre. My Mafia ranking. Vi har tjent 13.000 til sammen nu. Jo, vi tjener på det her. Altså, det er nok mest dig, der er tjent, fordi... Nora, Altså, kan vi ikke jeg lige tage har den her? fandme en god idé her. Jeg fejler nok ret stort. Jeg failede rigtig stort. Jeg tager fandme easy nu. Lad os gå, jeg kom til det normalt. Let's go. Jeg kan... Panser! Flyt dem. Fuck, jeg failede. Nah, no way. Jeg reloader. Løb, Nora. Hvor Coffers? Det er så fucking Coffers. Jeg redder dig lige, Nora. F-politi. F-politi. Nej, for helvede! Jeg ødelægger deres bil. Hey, please let me get XP. Og her, nej. Hvis de fanger dig, så mister vi jo næsten alle vores pengebog. Ja. Jeg mangler kun lige 3 minutter, så får jeg 1. Jeg sad lige nede i jorden. Hvad? Jeg ved ikke, hvad der skete der. Min karakter buggede fuldstændig ud. Hvis du dør, så mister du alle dine penge over. Jeg tager så den her vej. Jeg ved ikke, hvad fanden vej du tager. Jeg går bare hen til spawn for at spawne en fed bil. Skal vi ikke bare køre... Eller skal vi ikke have 2 biler? Bare lige en backup-bil. Jo. For vi kan jo godt gå over til banken med den der længde. Ja. Og hallo, jeg har sådan lige pult. Så lige når vi røver banken, så aktiverer jeg min scanner. Ja, gør det. Det er sgu lidt lige mig. Jeg tror, hun er sådan lidt braindead, hende der. Men Det skulle være dumt at join en server med 2 personer. Som politi vil man ikke så have en server med sådan en hel masse mennesker. Ja. Man vil også gerne have XP. Altså hvis man vil have XP, så joiner en stor server. Hvor hvis du gerne vil have XP, så lav en alt account. Ja, også. Jeg kører hen til jeg går lige over og gør den her lidt mere, fordi at hvis jeg rammer noget, så springer den i luften. Ja. Så jeg går lige over, som jeg kan her. Jeg parkerer lige her. Hvis du parkerer med snuden den anden vej, så vi holder røv mod røv, så tror jeg, der er en lidt større chance for, at så kan vi komme ud begge ender. Hvis du bakker op af min bil, så holder vi nums til nums. Jamen kan vi ikke... Okay, vent lige. Jeg tror, Vents bil er hurtigst. Helt klart din. Ja. Så jeg tænker, at jeg tager min. Ja. Men min er bare til backup. Ja. Jeg ved, jeg gør altså bare sådan her. Jeg ved ikke, det er sindssygt. Jeg lockpicker. Ja, og det er nu, hvor jeg aktiverer min scanner. Nora, det snakker vi ikke om, det der. Det gjorde du bare ikke. Det gjorde jeg. Ja, så må vi jo tage det en god gammel dag. Jeg sidder fast. Okay.
Der gør vi sådan. Se Jeg, skal, koden. Det er det, du altid den der. jeg har den. 0923. 0923. 0923. Ja. Jeg skal lige spare noget af min stamina, for jeg har ikke særlig meget. Ej, men det skal jeg også. Jeg tager bomben. Det kunne man også bare. Okay, jeg er ved at være død nu. I hele mit liv har jeg aldrig set en større idiot end dig, Nora. Nej, ja, det ved jeg godt. Det er ikke over endnu. Kan du komme ind igen? Au, for helvede. Nej, jeg har aldrig set noget bedre ved 3 civile uden politi. Det bliver jo så nemt, det her. Ja, jeg kunne tage. Au, for helvede. Nå, du skal lige tage den der bombe på vejen. Men jeg kan ikke komme ind. Kan du komme ind? Nej. Så gør jeg det bare selv. Det tror jeg, fordi du er så dum, Nora. Ja, men jeg havde ligesom ingen energi tilbage, og lige om lidt, så kom der sådan nogle smoke bombs, eller hvad man kalder dem. Nej, det er først, når jeg eksploderer den her ting. Ej, er det? Ja. Okay, så jeg havde bare intet stress over. Jeg hader det. Men jeg tror godt, jeg kan nå at tage halvdelen. Fordi jeg mangler Ja, regning. Husk at prøve at se, om du finder koden. Ja, men jeg tror godt, jeg ved, hvor det ligger nu. Så bare have noget Altså, energi. jeg står klar. Jeg står helt klar. Au, for helvede. Bank is filling up with gas. Ej, det mener jeg fandme ikke der. Noah, jeg skal have den kode, så jeg kan komme ud. Ja, jeg ved. Noah. Det var da godt nok det værste bankrøveri, jeg har lavet i 400 år. Okay, vi skal lige hurtigt vente på det, at banken den lige Ja. resetter, og så må vi lige prøve igen. Vent, Noah. Hvad? Kan man ikke bare røve den igen? Nu er alle jo døde. Bengals revolution. Ved du hvad, vi venter lige lidt så. Så røver jeg bare nogle af de andre ting. Men okay, jeg har 13.000 nu. Det havde jeg i hvert fald ikke lige før. Find lige en ATM til mig. Lige begge to finde en. Jeg kører hen til gadget check. Ja, jeg tager fandme den lige her. Hvem fanden er det her? Ved du hvad, jeg nakker hende kraftsiden. Det er hende der politiet. Ha! Hun gad sgu ikke være betjent her. You can. Hun har ikke våben på sig. Dammit. Det er sgu bare dejligt for os at vide. Hvis så ved vi, at hun ikke kan dræbe os. Er du i gang med at røve den her? Ja. Så er det derfor, jeg kunne bruge den. Pis. Jeg mener, der er en inde i Valley Transit. Ja, så er der i hvert fald en lige der, hvor jeg kan røve. Nej, der er en politi. Hun gik på politi igen. Okay. King sat med en på politi igen. Hun er lort. Hun kommer lige der, men jeg har 5 stjerner. Okay. Viggo. Wait. Jeg har slet ikke flere skud. Barbie, så Viggo. Nej. Please let me be robbing everywhere. Fuck you, bitch. Okay, det må man nok ikke lige sige. Det kommer der lige over. Ja. At skulle redigere den her video, ikke? Det kommer til at tage lang tid, for vi har lavet spillet sådan en halv time. Jeg tjekker lige. Det halvdelen af det ud. Vi har faktisk kun spillet i 22 minutter.
Nå, men hvis I ikke allerede har gjort det, så husk at like og subscribe, fordi det vil støtte os, og Vi skal jo lige få lockpicks igen. det er sgu da rigtigt. Og husk at subscribe til Den Jyske Viggo og Den Jyske Nora. Vi uploader videoer. Jeg uploader i hvert fald mindst 2 gange om ugen. Jeg Nu skal vi uploader like bare op. sådan lige. Passer mig. Og hvis jeg ikke uploader mindst en video på 2 uger, så er det fordi, jeg har glemt den her account fuldstændig. Hold kæft, hvor har jeg egentlig mange accounts. Lockpick her. Og så køber jeg også sådan en RFID. Og Nora, inden vi går ind i går, så skal vi have stamina. Ja, det skal vi. Og Det var det, der gik galt sidste gang, og vi skal ikke løbe. Vi må ikke løbe, fordi der er ikke noget stress. Der er kun... Vi er alene. Vi er fucking alene. Er vi alene? Vi er fucking alene. Det her, det er en W-chat. Jeg laver også snart en Twitch-kanal til min account her. Jeg kan gå live med noget RP eller sådan noget. Hej, Lisa. Okay. Hende, hun gav bare op. Ja, chatfood gad ikke mere. Hun sad og bækkede os til at få noget XP. Men no, that ain't gonna happen. Jeg går bare derhen. Jeg gider ikke løbe. 2. Nej, just run. Please do not run. Nej, nu kommer jeg kraftigt med. Sådan. Jeg hader, når man skal trykke kontrol, og så trykker man Windows. Nej, så kan vi gøre det endnu. Kan vi gøre det endnu? Nej, er der ikke gået nok tid nu? Umuligt. Bangle for at blive sådan. Bro. Okay, lad os røve et hus. Ja, det lyder fandme som en god idé. Og så lad os gøre det på easy. Ej, hvorfor jeg stresser de farver her? Jeg kan ikke skrue ned på dem på en eller anden måde. Ej, lige jeg må sgu det stress. Ej, bror, jeg skriger, hvis der er nogen, der joiner. Don't worry, nobody's joining. Skal jeg lige lege drift her? Nej, vi skal finde et 2-støvhus. Fordi det er 100% mere sådan... Giver i hvert fald en meget med flere penge. Miau. Perfekt her. Jeg elsker ost. Lockpick. Normal. I love ost. Na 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 na. Nu låser du kraftigt med det hus op, eller plukker dig lige i hovedet? Det mener du bare. Nej. Rolig. Jeg er lockpicker. Bror, jeg er nået til den sidste. Og så failede jeg sådan fra 1 millimeter. Og det var også på normal. Men bror, kan man ikke bare... Ej, hvor jeg lover. Den gik sgu da pisse hurtigt til sidst. Ja. Så er vi jo ligesom en gang, jo. Jeg leder ovenpå. Ja. Vi skal... Men at vi må... Vi tager jo ikke de samme. Hvis jeg tager en, så er den sok for dig, så... Det er sådan lidt lige meget. Jeg har helt glemt, at man skulle trykke på E for at forlægge dem. Nothing. Godt, det var det. Nothing beats a jet to holiday. And right now you can save 50 pounds per person. Ja. Der. Sådan. Skal lige have at købe nogle nye lockpicks? Ja, det vil nok være en god idé. Og så måske røve med banken. Jeg har 5 stjerner. Hvor lang tid går der, inden jeg bliver ikke wanted? 1755 sekunder. Ja, det var lidt tid nu. Ja, det er sgu ikke tid. Nu er hvor mange penge har vi tjent indtil videre på vores mafia. Hvor mere går der nu? 18.000 har vi tjent. Okay, vi skal bare sidde herinde og grind.
Vent, hvad skete der lige før jeg mistede 200 sekunder af at ødelægge vindue? Huh? Wait, what? Jeg mistede lige 200 sekunder af at ødelægge vindue. Nej, jeg lige har penge. Bum. Lige her. Det er low-key luksus at være 2 på en server. Det er ligesom en private server, bare hvor du beholder tingene. Ja. Og det er dejligt. Midtjylland! Ole, ole. Midtjylland, ole. Hvor jeg sværger, jeg bruger 10 timer på at redigere den her video, og så skal jeg bare lave sound effects. Så lige snart du dør nu, så skal jeg lave det der. Og så noget sad musik på. For mig. You just gotta ignite the light and let it shine. Just on July. Wait, det var mig, der laggede det. Det lignede det sådan, at det var ikke løbe inferno af. Stamina. Har du ikke med Jeg stamina? løbte engang. Jeg er sådan en halv stamina, jeg løbte engang. Okay, så venter vi bare lige med et lockpick. Ja, vi har masser af tid. Jeg er bare bange for, at der er nogle nye, der Nej, vi har faktisk ikke masser af tid, fandt jeg ud af. Lige så snart alarm går i gang nu, og så har du ikke særlig meget tid. Nej, der er en, der joinede. Nej. Ej, vi kan ikke engang røve. Kan vi ikke? Nej. Hvor lang tid skal man lige vente? Og der er en anden, der hedder Poxo. Svæver, jeg har hørt den navn før på mit liv. Hvis han joiner politiet, og han sådan er den bedste politibetjent i verden, ikke? Og så skriger jeg. Men han er ikke joinet politiet nu. Men han kører så specially over mod banken. Nej, men det gør han ikke. Han står bare stille. Please leave. Would you please like to leave? Hello, this is server management. Please leave the server. Yes. Yes, I leave. Yes, go. W. Hvad skal vi lave lige indtil vi kan røve banken igen? Vi røver et mere hus. Hop lige ind. Ved du hvad? Jeg kommer tilbage lige så snart, at vi kan røve den bank igen. Okay. Nu har vi simpelthen fundet det mærke igen. Og Men nej, vi mangler lockpicks. vi mangler fandme lockpick. Hvad fanden er det galt med os? Vi er så svisk. Vi er sådan 2 små svin. Du siger, oh my god, man kan gerne se han. Hvis du sådan går i shift lock, så kan du sådan på dit kamera og kigger op i væggen, så kan du sådan se, hvad det er han. Hvad er det? Det kan godt være, der er mere. Derovre. Jeg kan ikke helt se det. Nej, det tror jeg ikke, der er. Det ved jeg ikke. Måske. Det kan vi altid tjekke. Ja. Og du fandt en god småkage, lige fik. Nej, Mr. Beast er joinet. Nej. Mr. Beast. Han er også mobile player. Wait, hvad sker der lige for vores log i dag, bro? Ej, seriøst, der er sådan 3 inde nu. Nej, der er kun 2. Nej, der er 3. Wait, what? Der er kun 2? Det der siger, de begge 2 er mobile player, bro. Hvad sker der lige for, alle er mobile player, dem der joiner? Ja, og vi har været alene inde på serveren. Filmer du stadigvæk? Ja. Ja, halløj så chat. Andre. Hej YouTube. Nå. Så prøver vi lige igen, om vi kan fange den her, eller så må vi jo sige, at det er optagelserne fra i dag. Ja. Nu er vi næsten også filmet i 40 minutter. Jamen, du skal klippe det her ned til sådan 10-20 minutter. Ja, for real. Og jeg må til at tage et år, tro mig. I play Med alle de sound effects, jeg skal have ind i det. Så kommer det til at tage 34.000 år. Altså, alle børn fra 2021 er uddøde på det tidspunkt.
I know I played these games before. Ja. Oh my God. Nej, det er sgu lige meget, Nora. Kom så. Okay, pis. Jeg Nu lockpicker. prøver vi sgu bare. Jeg er lort til at lockpick. Ej, det mener du ikke. Skal vi Vælger godt lige du gå og også? købe nogle flere? Hallo der, vi køber bare flere. For real. Jeg gider ikke gøre det, for vi får ingen penge. For real. Og der kommer sådan sikkert nogen, der bare prøver at komme ind. Okay, vi er kun 3 mennesker på serveren nu. Nice. Er ham der mobile player? Ja, det er han sgu. Save stamina, gå. Og den her gang, i stedet for bare at skynde mig godt, så logger jeg ind. For real. Mr. Beast. Mr. Beast. Wait for me, though. Ja. Fordi det er ikke, hvis du bare gør det nu, så det er ikke sikkert, at jeg kan nå at komme ind. Jeg begynder nu. Ej, hvor er jeg fucking lort. Okay, jeg har stadig forsøgt. Du fejler. Ja, du failede. Godt. Det bliver Jeg kan gøre sådan her. Okay, 3. Hvad laver bro? Det var godt gå. Så nu. Husk gem. Vent, hvorhen står det? Det står bare nogle random steder. 6702. Kun 6702. 6702, 6702. 6702. Jeg er inde. Kom. Vi skal bare skynde os. Jeg tager den første bombe. Au. Du tager den anden bombe. Jeg vil ikke dør. Bro, jeg ved ikke, om jeg kan nå det her. Hvad? Hvis jeg rører en laser, er jeg død. Nå. Au. Ja. Væk. Skynd dig her. Åh, for satan. Au. Jeg har ikke mere stamina. Jeg skal lige refill, mens vi er her. Ja, men du behøver ikke løbe hen. Imens du kollekter guld, så refresher du også. Det er dem her standen, hvor der koden kan stå på. Ja. Vi skal bare kollekte alt. Okay, her. 0241. Men bare løb med at kollekte. 0241. 0241, den har jeg på hjernen. 0241. 0241. Au. Skyd! Fandme godt, Nora. Let's go. Vi behøver ikke løbe. Vi har masser af tid. Det er først lige nu, den er begyndt at fylde med gas. Og ham der anden, han er helt oppe i Springfield, altså. God damn. Prøv lige at kigge mange derinde. Ej. Men Bo, Der er en de fucking er alle sammen mobile player ud over en. Og de alle sammen er sådan civilian spawn. Vil du være, Nora? Lad os lige prøve at tage det der vej. Og lige få at se, hvad der er. Nej, det er Ingenting. bare sådan. Kan vi vide, om man kan lukke for hele... Skal vi lige... Åh. Okay, der kommer gas. Au. For? For satan. Ej, det gør jeg måske det her. Ah. Og bilen står i perfekt stand.
Nå, jeg tænker lige, at vi kører ned til Ostehulen, og så laver vi lige en outro. Så nu har vi optaget godt og vel en 40 minutter, ja. Hvad er det for en kørsel? Kom så, ned til Ostehulen. Tutte Ostehule! Han jo. Ostebanden. Sæt dig ned. Vi skal snakke sammen. Ja. Det var fandme et godt kub, vi lavede i dag. Ja. Fandme, ja. Hvor mange penge har vi tjent i dag? Lad os se. Vi har tjent 29.590 kroner på hele hjemmebane. Nej, på hele regionens hjemmebane. Men lad os se, hvem har tjent flest penge? Det har du. Og jeg har tjent... Ja, vi har sådan set tjent 50% hver. Så... Der går lige 7 minutter, inden jeg får alle mine penge, men så kan jeg lige stå FK på det tidspunkt. Men jeg tænker bare lige, at vi laver en outro nu. Ja. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe til begge kanaler. Den jyske Viggo og den jyske Nora. Yes. Så ja. Hej hej. Hey. Det